et for. Det er så fedt. Det her, den skal ind her. Nu skal den have bakket ind og bare lige sæbet for, så det står der. Så der er så kommet slip bremsen her. Og så kommet der er 53 mere vogn på bagpå, 53 mere vogn på og en et ekstra lokomotiv. Så der er 10 lokomotiver og 264. Det var der er kommet på her. 22 og 21. Så der er 10 lokomotiver en kan bruge. Jeg har en liste over det der, det er nemmere. Det er nemmere, hvis de her tal er sådan nogle hele tal. For eksempel 40 tomme containervogne og 50 containervogne og sådan noget. Men der er ikke rigtig flere, jeg skal bruge flere måneder på det her. Det tager lang tid, at gøre det. Klokken 5:30, så er jeg også bagud med mit upload. Vi har optaget 65 minutter her, så det er også snart tomt. Eller strømmen er tomt her. Så skal der ikke køre for hurtigt. Jeg må lige uploade den der. Ups, må bremse lidt. Så upload.
så uploader de 8 videoer på det der pocketkamera. Og så er der jo lige 6 mere på vej til det her. Så jeg synes også, jeg skulle lige lov til at køre lidt, inden jeg stopper med det her for i aften. Lige få lov til at køre en lille tur. Det tager mange timer at komme ned til, til San Bernardino nede i Ende. Så nu er det så blevet 50 vogne længere der. Så bagenden kommer, altså kan ikke blive hernede, så kan der altså ikke komme længere hernede der. Der er altså også en grænse her, på sporet fortsætter altså ikke her, den kan ikke komme længere, vi er allerede, den er allerede hernede nu. Så. Og der er langt ind til, langt ind til byen nu her. Så skal også lige have rettet, den der sporskift er jo ikke rettet endnu. Og der er masser af godsvogn tilbage hernede. Så står der også masser af godsvogn ude på linjen jo. Men det er så godt at køre rundt med tog med 500 vogn på. Så må jeg lige prøve at se, hvordan det er at køre det her. 250 vogne. 254 vogne. Så er det så meningen at putte nogle flere vogne foran. Så prøv at holde mig under 300 vogne. Put 50 vogne fortil her i gang. Ikke nu. Det var det, jeg skulle. Det må være en ending. Det er 4 lokomotiver her, og så er der kun 18 vogne ned til næste lokomotiv. 18 vogne kan bruge, så selvom man putter 50 på der, så er der kun 68. Så skal jeg have nogle flere, der er så 133 i enden. 32 og så et lokomotiv. Det kan vi så lige skrive på også, det glemte jeg. Der sidder et lokomotiv også. Der. Så er der 133 fra A, B, C, som vi kalder D. D lå på 2. Så der er så 18 vogne mellem A og B. 4 lokomotiver foran. Så er der 1, 18. Så er der godt sidde nogle flere der. 50 vogne der. Så er der 103 vogne mellem B og C. Et lå, så er der C. Det er 4 lokomotiver. Der er 103 vogne der. Det er nok rimelig passende. Så 113 vogne mellem C og B. Så kan man selvfølgelig få det sidder jo lokomotiv bagpå. Så kan man selvfølgelig fortsætte det. Man skal ikke gøre lige nu. Hellere putte nogle flere vogne på foran. Start med at putte, så kommer op på cirka 300 eller sådan noget. Så jeg vil lige prøve at køre en tur med den her, og man kan få den ned og op i bakken dernede. Så tror jeg, skal godt med kameraet 10 lokomotiver. Så. Så tror jeg, skal godt med kan stadigvæk. Og masser af power der. Og 10 lokomotiver og 250, der er så 25 vogne per lokomotiv, så det skal du sagtens trække. Også 300, så er der 30 godsvogne per lokomotiv.
Der står mine 6 vogne, de skal også på et tidspunkt. Så måske ikke dernede med 3, plus 2, der er 300 vogne lang. Må køre dernede og hente den en dag. Så. Ja, hvis de der 6 kommer på de andre flade containervogne, så er der lige 40. Så er der 40 vogne. Der 6 med, så kommer op på 109 vore med en B og C. Sådan noget ligner. Så der er kun 3 ekstra lokomotiver, så det er også det meget også. Så sætte nogle flere vogne bagpå, men det er så nogle, jeg hægter af igen på den der sidesporslinje. Nogle de der containervogne, få dem trukket ud og sat derhen. Det kunne selvfølgelig godt gøre med mit. Så det er så ikke nogen, der lige sådan skal sidde der. Det var da i hvert fald ikke planen. Så vi finder ud af, hvad vi gør med de der lokomotiver. Så kan jeg også putte dobbelt lokomotiv bagved. Nej, det er et problem, fordi man kan ikke bare så lige prøve at bygge et ekstra langt godstog op på siden af, som jeg kan klikke imellem og gøre aktiv. Så de holder på siden af hinanden. Jo. Det kan ikke være længere. Det må ikke være længere end det der sidespor her. Så du kan lave sådan en lang container. Container godstog. Jeg tror lige, vi skal bremse lidt.